Det vågnede af, at der var nogen, der råbte den. Og det var vist nok Jule. Det var Jule. Tordenskrald. Og så var jeg bare sådan en, der er noget galt. Godmorgen, vi er stået op til regnvejr. Tordenvejr. Det er rigtigt, ja. Det er faktisk rigtigt, ja. Vi hører lige lynbrag. Ordentligt lynbrag, uden at se lyden, så det ved jeg ikke. Det er nok mere spørgsmål af, hvad jeg kan høre. Se, hvad er der tilbage? Og jeg kan så fortælle, så meget har jeg ikke drukket. Men det er altid godt at rejse ved samme træ, man falder ved. Så det gør vi lige. Godmorgen. Jeg kan ikke sove mere. Kører det godt, Jacob Berlby? Jeg kan se, hvad der er højt, godt. Der er lidt, så Julian ligger bare i kampstedet nede på jorden. Jeg har også Skal du ikke lige lukke der, hvis der regner ind? Kom nu, Thor. Det var spildt 2 minutter der. Nå nej, vi fik julenøgen. Eller halvnøgen. Prøv se her, jeg kan få til at få mig til. Det er mere rakket. Simon, kan du ikke lige putte lidt mere kul på bålet? Alt kan jo være usædt. Nå ja, forresten. Christian var her også. Han var her i hvert fald. Ja, jeg tror faktisk, jeg glemte at introducere. Så hvornår han kom, det ved vi faktisk ikke, men der er nok noget video hen over natten med ham. Who knows? Men han er her, og det er vigtigt. Og Rune var her også. Ja, så ved I det i hvert fald. Så, jeg tror, jeg glemte at optage, at de kom. Men hvornår de kom, det kan jeg ikke huske. Men de var. Og det er det vigtige. Der sidder nogle mennesker heromme bagved mig, som er ved at få noget at spise, og jeg har også fået lidt at spise. Det var rigtig, rigtig dejligt. Og igen, så har vores vært jo så været til tjeneste, og igen serveret godt for os, og det er jo skønt. Så. Ja, men han fik heller ikke... Jeg vågnede af, at der var nogen, der råbte den. Og det var vist nok Jule. Det var Tordenskrald. Og så var jeg bare sådan en, der er noget galt. Og så har han ikke fået enten en time, halvanden, og det er alt, hvad han kunne score. Jeg har sovet fra 4.25 til omkring 8.30, tror jeg, jeg sov til i dag. Så jeg har da fået lidt flere timer søvn, jeg lige regnede med. Så nu kaster jeg mig ud i og sætter mig ned og slapper af igen, fordi det er hårdt dagen ovenpå. Nogle tager lidt hårdere end andre, for eksempel pointen der Mia, eller Mie, hun er bare fresh som lille havørn. Jeg er på vej over til Holst, jeg har bajer med. Det er ikke slots, men sort, der bliver hammer ned. Du er rigtig jyde, men jeg har tænkt sig rent at stå først. Jamen, er det ikke bare en fart kontrol? Nej, jeg er klar. Den er mere ren. Ja, nej, men det er mit. Jeg har ikke så meget hår mere. Det er fint. Jeg har en anden, så. Det er ikke et dårligt hår, det er fucking kunde, du har. Det er politiet, når de så siger, Holst. Jeg har lige noget at anmelde dig for at have. Klokken er 6.37, du er anholdt, ikke? Han ryger! På, ha? Jeg vil bare sige, at huset er snart ved at være tom, og den eneste, der egentlig er tilbage, det er Holst. Nej, det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Vi er lige præcis. Der er lige et par stykker tilbage. Vi får sagt farvel stille og roligt til folk, og jeg glemmer fuldstændig at flash det lige i ansigtet på jer. Men hvad fanden? Det er jo heller ikke det, der er vigtigt. Det var festen, det var drukken, det var alt det, der blev sagt af ævel i går, og alt det der dumheder, man gjorde sig. I hvert fald ikke mig. Og det var heller ikke mig, der var ved at drukne i telt, dengang der var på vej i sengen i morges. Du har filmet en del med mit kamera, jo. Jamen, jeg har ikke sagt noget dumt der. Det finder vi ud af. Shit. Det er levetids Kevin Peter sidder derovre og larmer. Billy Bayer, det er over grænsen, jeg handler ved. Jeg elsker øl og god stemning, som alle ved. Jeg har langt vej i toget fra Tønder til Lolland. Det er det, hvad er galt, hvor bliver det sjovt, mand. Nu har vi jordtider, hvor vi skulle holde afstand. Det var afskeden for i år, og nu er der kun oprydningen tilbage. Holst, han er gået op og lagt sig, hvis han er på vej. Han er højst sandsynligt på vej derop for at lægge sig, og så er der oprydning tilbage, og så er der spisning, og nu tager han nok lige et par timer på øjet. Jeg burde nok gøre det samme, men så kan jeg ikke sove i aften, når jeg skal i seng. Det er jeg sikker på. Jeg skal også på, at jeg ikke sidder og går helt kølig. Det er en lort. Der er ude bord, så mangler vi stol, og så mangler vi at lige køre en klud over hele lortet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det derovre, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved alt det overskydende, der er herinde. Altså det her, det er åndssvagt, ikke? Jeg ved godt, jeg er selv med til en del af det. Men det der, altså det er jo fandme, det er jo voldsomme mængder af alkohol, der var i overskud. For fordi folk vil ikke gå ned på alkohol. Det synes jeg fandme er vildt.
Vi har stadigvæk lige nogle små ting, der skal ordnes, så som at rydde det hele op. Men det kan man ikke, det kan man blive ved med at sige. Vi mangler lige det sidste. Åh, hold nu kæft, mand. Bordene skal tørres af, stolene skal tørres af. Det er i hvert fald, hvad jeg har ind i hovedet. Skal bordene klappe sammen, og stolene skal klappe sammen. Og så er det det. Så skulle der gerne være sådan rimelig okay herude. Jeg skulle bare have fået møblerne på plads også. Og teltet tror jeg ikke, jeg når at være med til at pille ned, fordi det er vådt, og der er vand på over det hele, og så videre. Ringer til vennerne, jeg hører de klarer sig. Ingen bekymringer om at jeg kører den lang vej. For jeg klar på hygge, og ølene har jeg. Lad os håbe, der ikke er en sønderjyd på afvej. De kalder det Kødbjerg. Ja, det må man sige. Var det min? Ja. Så har vi fundet at spise. Bordet, det er ved at blive tomt her, og vi har set en film. Det var den, der hed The Bad Guys. Jeg troede faktisk, der var et godt nummer, som jeg har hørt før, som vi var med i, det nummer, eller med i den film, men det var det så ikke. Så fik vi set den også. Så nu kan jeg tjekke den af på listen, fordi den har faktisk gerne set længe. Du kan ikke huske, hvor længe den har været ude. Det ved jeg heller ikke. Nå. Men det er den der animationsfilm, yes. Ja. Bad Guys. Og jeg synes faktisk, det var god. Den var rigtig god. Den er syg. Den er syg. Han synes, den har lidt syge punkter, hvor han ligesom tænker, sådan noget som et marsvin kan tale, mens en masse andre marsvin ikke kan tale. Præcis. Hvad er der galt med det? Hvorfor? For det er fucked, og for hvorfor kan kun lige det ene marsvin hele filmen snakke? Ja. Når du har været en million. Milliard millioner. Andre. Der ikke kan. Fordi de kan så derimod hjernevride sig, den der kan snakke. Altså, det er jo mærkeligt. Ja. Så der stoppede hans funktionalitet i øverste etage. Ja. Og så gled han bare ind i et sumpeområde, hvor han bare tænkte, der er noget galt i den film. Mens vi andre, vi bare grinede vores latter i mås af rev i laser, og det var fedt. Så jeg tror, nu ved at tage bordet her, så dingler jeg i putkassen, efter jeg børste biser, og så står jeg op i morgen, så må vi lige se, hvad fanden dagen den bringer. For jeg ved det ikke helt. Jeg kunne forestille mig højst, at jeg vil gerne have en hånd med hjælp eller et eller andet, det ved jeg sgu ikke. Men jeg tager fra klokken 10 og regner med, så er jeg i Nykøbing omkring 12-tiden. Sjælland. Nykøbing, Sjælland, ja. Og ikke Nykøbing i Falster. Og heller ikke Mors. Men Sjælland, yes. Sjælland.